Mit navn det er Kim Kjær. Jeg arbejder for eTepper og har været der de sidste 23 år, stille og roligt arbejdet min vej op. I dag der sidder jeg med som direktør, som salgsdirektør for alle vores partnere, det vil sige alle vores agenter og distributører. Og det er primært i Europa, men egentlig alt fra Finland til New Zealand. Når vi snakker eTepper, vi snakker design, så tror jeg uomtvisteligt, du kan ikke komme udenom, at du skal være repræsenteret på Salone i et eller andet omfang. Og det har vi været siden 2012, har vi deltaget hernede. Og vi egentlig er blevet større og større og større, og nu er det egentlig en del af vores marketing, det er en del af vores budget, at vi er hernede. Så der er simpelthen aftalt penge og omkostninger til, at vi skal være repræsenteret. Det skal vi. Vi skal ind og finde de rigtige kunder, vi skal ind og finde influenterne, og have de opsat de rigtige møder. Så det er en dejlig måde. Der er rigtig mange af vores kunder, som allerede er her. Og så er det jo nemt og bekvemt for os egentlig at få opsat et møde, og så dermed starte dialog. Du kan ikke måle på det lige nu og her. Vi er projektorienteret, vi arbejder på kontraktmarkedet, det vil sige, at det er større hoteller, det er større kontorbygninger, det kan være biografer, det kan være casinoer, det kan være alt som helst. Men når vi snakker projekter, så er det jo noget, som løber os over 6-12 måneder. Så det er ikke sådan, at jeg har en forventning, at jeg kommer hjem, og så har jeg en ordre på 10.000 kvadratmeter tæppe, som jeg ikke sætter i gang. Det er mere en langsigtet investering, vi laver her. At trends og tendenser, jeg tror det er meget mere, at man går sådan lidt tilbage, man går tilbage til det rolige, man går mere tilbage til det her well-being, specielt inden for, altså man siger, du har haft meget, det præg har du haft meget på hospitality, det vil sige på hoteller, hvor du egentlig skal føle lidt, at det er dit eget hjem, når du træder ind i døren til dit hotelværelse. Når du snakker rent skær, hvad man siger, kontorindretning, så tror jeg også, vi kommer til at gå mere og mere i den retning. Med at man, der er jo efter covid og så videre, så er der mange, der arbejder hjemmefra, men der er også mange, der egentlig tager på arbejde for at få det sociale. Og for at få det sociale, så skal man også have det godt. Man skal føle, at man er tryg, og man skal have nogle trygge rammer. Rent farvemæssigt, så tror jeg, vi går mere tilbage til de lidt mere naturelle farver. I et mere simpelt design, så der ikke er så meget pang mere. Vi skal back to nature, sådan. Hernede der har vi en ny kollektion lavet med det norske arkitektstudie, der hedder Snøhætter. Det er en fladvæv, hvor vi har en af de første, der kommer med den her konstruktion, hvor farverne changerer. Så det ser egentlig ud, at det ser ikke ud som om, at det ligner egentlig bare en ens farve, men når du kommer tættere og tættere på det, så ser du flere og flere detaljer, plus at farverne de changerer. Så har vi vores abstrakt, som er vores helt nye cotton look. Også en konstruktion, som vi ser mere og mere af. Folk de vil gerne have noget mere tekstur. I forhold til det bare et fladt tæppe, så skal der være noget dybde, der skal være noget træ, der skal være noget tekstur i det. Så det er egentlig det, vi viser. Kan du bedst lide Aperol eller Negroni? Negroni er absolut min favorit. Absolut.